I dag skal AGF'erne dog finde nogle nye løsninger for... Tænker jeg, den bagerste af forsvarsspillerne, Bisek. Fødselar Nikolaj Poulsen tilbage til Bisek. Glimrende samspil mellem de to. Han kan godt sparke fra den start. Fantastisk mål af Jan Orell Bisek. Der smadrer den op i krydset. Ingen går til ham, og så siger han dankeschön. For AGF. Det er godt, at man kan. Det er lidt lækkert. Der bliver lagt nogle euro på prisen for en forsvarsspiller, når han viser, at han også kan noget med kuglen. Og det kan man, når man kan sende sådan en kanon afsted, som Bisek gør her. Ja, jeg tror endda, at han er Hansen på derinde i Ibsen. Den person ikke brækker hånden. Den er godt nok hårdt sparket, den der. Som har hæmmet ham tidligere, nu bruger han dem, siger han konstruktivt, til at være en bedre fodboldspiller. Det er i hvert fald vigtigt for Lyngby. Det her er vigtigt for AGF. Mølgaard. Links. Fantastisk bak-bak samarbejde af Links og Mølgaard. Men der er i første omgang dømt. Vinder AGF-kampen, så går de op på siden af Silkeborg, eller lige under. Godt spil. Godt indlæg. Haugen vinder. Og en blokering. Frans og Lyngby får komme bagud med 2-0, men der er... Og i hvert fald Rosa er sin keeper derinde, fordi han var væk i situationen. Et godt medløb her af Kostrup, men tilsvarende godt tilbageløb af Brandhoff. En tilfældighed. Christensen og store redning af Jesper Hansen. Stor chance til den store mand. Totalt uheldigt rammer Ries på vej ud. Han ser ved Brandhoff kom hjem, og så den her tilfældighed, hvor Christensen pludselig får... Han skal overfange med sit bedre højre ben, Christensen, og det gør så, at sparket bliver for ufarligt. Men han er også på plads derinde. To tavlige ud. Alle andre er i eller i nærheden af feltet. Kasper Jørgensen kaster den derind. Christensen snitter den. Jørgensen altså på benene igen, trods den der mindre skade. Indlæg. Christensen! Stolpen i vejen for en udligning. Jeg har fundet ud af, at han vinder de dueller her. Nøj, hvor er det flot her. Hansen er væk. Kominovski. Slutfløjt. Og kæmpe jubelbrøl i Aarhus. Hvor Uwe Røslers mandskab starter fantastisk. Og ligger sig op blandt topholdene i 3F Superligaen.